Ja, der har vi Anna, der kommer ræsende og hopper lidt. Og der har vi Mille, der kommer ræsende og vender. Og Jens og Mikkel med ryggen til. Lidt længere op, der står Tanja sammen med Mark, som er lidt usikker på skøjter. Og ja, nu kan I jo så ikke se mig. Så jeg kan jo bare stå her og være rigtig kæk. Det kommer I så heller ikke til. Det er mig, der filmer. Haha. Det er kameramandens fordel. Men det er rigtig flot. Det var rigtig flot hver dag. Det var rigtig kedeligt regnvejr tidligere. Isen den er rigtig glat, siger de. Jeg ved ikke, hvor glat den skal være, sådan is. Den føles i hvert fald rigtig glat. Og ja, vi har Anna længst over til venstre med tophue. Så har vi Mille, hun er herude der i den lilla. Henrik er helt fremme lige midt i billedet nu i den blå med hætte på. Jens han kommer kørende hernede imod nu med fuld fart på. Kommer han ræsende. Og så har vi Mikkel, der står oppe i den blå jakke med hætte på lige bag ved Henrik. Og jeg tror, jeg filmer lidt senere, og så ser vi, om der er noget, der kan tåle at komme på YouTube. Hej.